Hej kultursnibørn. Velkommen til Kulturstier her hos os på Frederikssund Museum, Færgegården. Vi glæder os til at se jer. Når I kommer, så kan I kende os på, også med de gule regnjakker. Gule regnjakker på. I kommer sikkert med bussen, og I skal stå af her ved Færgegården. Det her, lige bag ved os, den røde bygning, det er museet. Udstillingen, som handler om alle de mennesker, som har boet ved Roskilde Fjord i mange, mange år. Når jeg kommer her, så er det fordi, vi godt vil tage med på en tidsrejse. Vi skal rejse helt tilbage til oldtiden. Der var slet ikke nogen biler, slet ikke nogen børnehaver, slet ingen butikker og heller ikke noget ramageant. Og når I kommer, så får I en billet af os, som vi skal bruge i danselabyrinten. Og hvis I kommer gående derhen fra, og så går hen på siden af huset sådan her, så kommer I hen i vores helt vildt flotte have. Og derhen, hvor den anden gule regnjakke står, der er indgang. Også de gule regnjakker møder I herinde i haven. Lige her. I får en billet af os. Og den skal I bruge, når vi skal rejse tilbage til oldtiden. Og det skal vi her i danselabyrinten. Og den ser sådan her ud. Men det er meget vigtigt, at vi først øver tidsrejsesangen. Og vi går først ind i danselabyrinten, når alle er klar. Først det ene ben, så det andet ben, så et hop, så et klap og drejer sig selv. Det var første gang. Det skal vi gøre det 3 gange. Så vi har 2 gange mere. Lige præcis. Okay. Et. Det var 2 gange. Hvor mange gange har vi så igen? 1 gang. 1 gang mere. Når vi så er kommet frem til oldtiden, så skal I bare prøve alt muligt helt vildt fedt og sjovt. I skal prøve at smage på noget fra oldtiden. I skal prøve at se, hvor de har boet. I skal prøve at skyde med bue og pil. Der er så meget sjovt, I skal prøve. Så vi glæder os så meget til at se jer. Vi glæder os helt vildt. Vi glæder os så meget til at se jer.